Et trygt og godt sted at bo. Glostrup Andelsboligforening bød de første lejere velkommen i 1949 og er i dag fortsat en fantastisk velfungerende boligforening. Foreningen består af 3 afdelinger med 534 gode og funktionelle lejligheder i flere størrelser og for alle aldre. Bestyrelsen, administrationen og alt øvrigt personale gør dagligt en dyd ud af at give god service og hjælper til, hvor der er brug for det i hverdagen. Selvstændighed betyder meget i hverdagen og gennemsyrer mentaliteten hos alle vores lejere, som tager ejerskab i foreningen og i de boliger, de bor til leje i. Gennem beboerdemokratiet er det muligt at få indflydelse. Indflydelse på alt fra indretning og anlæggelse af de omkringliggende grønne arealer til vasketider og meget, meget mere. Vi takker vores samarbejdspartnere. Drømmer du om at bo trygt og godt i en af vores tidsvarende boliger? På vores hjemmeside kan du læse meget mere om vores afdelinger og boliger og om hvordan du kommer på venteliste. gab-bolig.dk